alle sammen. Husk, at I ikke kan komme til os med jeres mad og drikkevarer. Det er sjovt. Det mener du ikke alvorligt. Faktisk ikke. Jeg mener det. Vær ikke bange, ven. Jeg vil hjælpe dig. Ingen indtrængende vil passere mig. Men hvad har du der, frøken? Er det cola? Jeg konfiskerer det. Fantastisk. Det irriterer mig af alt. Jeg tror, at disse chokolader er nok for mig. Men Ingen chokolade i biografen. Jeg troede, det kun var for én film. Okay, Jeg vil ikke gøre det mere. Reglerne skal følges. Hvilken livvagt. jeg ved, hvordan man kan narre vagten og bringe... Chokoladen er i. Jeg ved på, at hvis jeg laver hans nederdel af KitKat, vil han ikke bemærke noget. Jeg er bare et geni. Ja. Ønsk mig held og lykke. Hej, her. Her er min billet. Er du sikker på, at du ikke har noget mad med dig? Lad os tjekke det nu. Denne nederdel lugter af chokolade. Hvad laver du? Det vil smelte. Stop! Nej, jeg tror, jeg har på nogen som helst måde. Ja. Her er det til en chokoladedrypper af din nederdel. Ja, skynd dig væk. Hej alle sammen. Har I allerede hørt om vores nye spil? Download Multi-Do Sword på Google Play og App Store. Lad os spille sammen. Det bliver sjovt. Lad mig aldrig se det i biografen igen. Jeg så ikke skiltet, undskyld. Hvordan kan jeg bære et glas jordbærpuré? Jeg ved det. Jeg kan lave en manicure ud af det. Ingen vil nogensinde forstå det. Ser du? Lad os nu tilføje nogle vingummibamser på toppen og krymmel. Ja. Hvordan kan du lide min Medicare? Ja. Vagten vil ikke bemærke det. Hej, jeg er her fra biografen. Sikke en fed manicure. Vidunderligt kan jeg kigge. Ja, du kan bare gå forbi. Selvfølgelig. God fornøjelse med at se. Jeg var så heldig. Endelig kan jeg se en film og få nogle snacks. Elsker bare vingummibamser. Og igen, ingen slik. Wow, fedt. Hvad var det? Hvem bed mig? Ups. Undskyld. Hvad laver jeg? Jeg er Sig undskyld mig. Er han der stadig? Nej. Hvordan kan det bringe candyfloss ind? Ja. Jeg ved det. Jeg kan lave klovnehår ud af det. Genialt, ikke? Jeg synes, det er genialt. Ja. Vent. Men dette tøj passer ikke sammen. Det er en anden ting. Lad os gå. Hej, vagt. Jeg er her for at se filmen. Ja, selvfølgelig. Et øjeblik. Lad mig løfte dit humør. Værsgo. Til mig. Mange tak. Jeg har altid drømt om en hund. Nå, så smutter jeg. God fornøjelse. Ja. Det ser ud til, at vagten ikke bemærkede, at jeg har candyfloss. Fedt.
hvad foregår der her? Indbrudstyveri. Jeg har dig, klovn. Ingen mad ind. Luk jer selv igen! Skumfidus! Mums, mums! Ups. Gud. Lad os se en film, kammerat. Hvorfor er du så vred? Her er noget candy floss. Sikke en lækker slikkepind. En god distraktion, fordi de vigtigste slik stadig er hos mig. Hej. Jeg er her for filmen. Ingen adgang med din egen mad. Smid det i skraldespanden og gå ind. Hvor ærgerligt. Jeg ville have denne slikkepind. Okay, kan jeg gå ind? Ja, selvfølgelig. Hahaha, fanget. Slikkepinden var min afledningsmanøvre, fordi de vigtigste slik stadig er her. Og hvis for det hele derind. Okay, et problem. Jeg er nødt til at gå på toilettet. Hvad var det? Ikke tale om. Hej, hvad er det? Det er mig, din snedige lille tæk. Jeg er ked af det. Jeg kan virkelig godt lide søde sager. Ingen mad. Hvad er det, jeg ser? En hel flok overtrædere kommer på besøg. Se bare på dem. Nu bliver det sjovt. Ingen med egen mad. Det er reglerne. Hvordan er det? Tina, vil du hjælpe os? Selvfølgelig. Vagt Sam, du vil gerne lade os komme ind i madhallen. Du vil virkelig gerne. Ja, selvfølgelig. Perfekt hypnose. Dette har virket. Her er vores billet. Følg med mig, venner. Ja, endelig. Hvad var det? Hvad? Jeg kan ikke huske noget. Selvom... Stop. Jeg tror, jeg husker. Overtræder i gang. Tror du kan narre mig? Det kan ikke passe. Nu vil jeg hurtigt konfiskere al jeres slik med denne støvsuger. Nej. Nej, Mini. Hvad? Ikke min donut. Ned og se det nu. Ingen ser det. Jeg kan drikke en dåse cola. Wow, jeg elsker det. Fedt. Ja, så forfriskende. Det var ikke mig. Det var ham. Hvad var den lyd? Jeg ved det ikke. Måske Fugl naboerne? drikker cola. Hej, makker. Hvad? Cola. Synes for dig. Nej, jeg gjorde ikke noget. Red mig. Farvel. Hej der. Jeg minder dig om, at i vores nye spil kan du samle donutruller med kokken, bedstemor og vinde. For at gøre dette, skal du downloade spillet The Multi-Do Sword i Google Play eller App Store. Vi ses snart, venner.